Jeg har lige et spørgsmål til de kloge derude, og til dem, hvor de tror, jorden er flad, så er det ikke til jer. Når vi nu har månen til at stå herom i løbet af dagen, har de så om på den anden side af jorden en nat uden måne? Jeg har kunnet se månen mest af dagen, den hænger stadigvæk ude. Så på den anden side af jorden, har de så en nat uden måne? Hvordan fanden kan de så vide, om det er fuldmåne eller ej? Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske Brumbass, min kanal. Velkommen til Brumbass, min kanal. Velkommen til. Yes. Det snevejr, som jeg stod over på tanken i går og prognostiserede, ikke også? Det bliver ikke til noget heller. Så jeg er lige så god som de der vejrudsigtsfolk der. Boop. Nej, det var ikke sjovt. Okay. Godt. Morgenmad, barn til Hobro, og så på job. Det er torsdag. Det siger jeg, fordi at vi skal køre skolebørn, og vi skal køre 9-25-drengen, og så er det 12 børn, og så er det klokken 14, og så er det klokken 15. I kan godt se, der er faktisk, altså, der kunne godt være flere ting på, det ved jeg godt. Men faktisk er der mange ting på mit vognløb. Tirsdag og torsdag. Det synes jeg i hvert fald selv. Især når man tænker på onsdag, der er kun tre ting. 12 børn, og så morgen og aften skolebørn. Jamen jeg ved godt, det er lidt crazy, man kan ikke forestille sig andet. Så jeg kan godt forstå, at mit barn lige står og siger, what? Fordi jeg har på samme måde. Jamen jeg har på samme måde, what? Og så bare, what? Vi ses på vejen ned til Hobro. Godmorgen, godmorgen, lille barn. Hun sidder derovre og gabber, den lille barn. Den lille barn, den er så trætski, bosnielski. Den er bosnielski, trætski. Og hun er surski, fordi jeg har givet en sang på jernski. Og hvad er det for en sang, Brian? Jo, nu skal I høre. When I'm cleaning windows. Og det er ikke engang en, der findes. Jo, det er så. Der er noget, der hedder When I'm cleaning windows. Men jeg så det hele morgenen. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved faktisk ikke hvorfor. Det er lidt synd for barnet. Nej, det er ikke. Hvor får du sådan nogle tovlige idéer fra, at det skulle være synd for et barn? Ej, der er noget galt med dig. Lad os se, hvor hurtig er hun i dag, tror jeg. Og hun lukker døren. Okay, fair nok. Det har jeg ikke set komme, det der. Det kom som et chok. Da hun smækkede døren næsten i ansigtet på lille bitte mig. Farvel. Farvel, skattemus. Kan du have ret god skattemus i dag, skattemus? Skattemus, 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 skattemus. Kæft, hvor er det bare lækker. Prøv at se, men hvor lækker hun er, folkens. Og til jer drenge, der tænker på, så hun for ung. Vi ses, du er med. Ha' en dejlig... Hvad? Jeg er 21. Ja, 21, det er det omvendte af 12. Så det er rigtigt nok. Meget passende. Ha' en dejlig dårlig dag, din lille ballama. Yes, så er det tilbage til den der... hvad er den her? Bussen. Ja, lige præcis. Men vi er også i god tid i dag. Hvorfor det? Fordi jeg havde på fornemmelsen, det var glat. Men det var jeg slet ikke. Så det er sådan lidt noget, det var lidt noget løgn over for min datter. Jeg ved ikke så godt. Så er bare lyven helt vildt over for min datter. Ja. Der står 999,9 i min bil. I min private bil, ja. Det er de måske ikke lavet. Det ved jeg sgu ikke. Men der er en regning et eller andet sted, en kvittering. Det er bare fordi, jeg synes lige, at kunne høre det, så jeg klunk, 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 klunk. Det er først lige nu, jeg har registreret det. Nå. Der er smadret glat visse steder, og andre steder, der er bare overhovedet ikke glat. Jeg havde en, der kørte forbi mig med meget mere end 80 km i timen. Så havde jeg en bil i dag, der overhovedet ikke kunne se mig af en eller anden årsag. Så han begyndte at overhale de biler, han lå bagved. Og han lå bare tullet, og så måtte jeg lige kysse grøften jo. Fordi han lå i min vognbane og blev ved med at overhale, også selvom han ikke var forbi de andre biler. Og brems, det tænkte han overhovedet ikke på. Så må du prøve igen, altså så brems og prøv igen. Ind bagved, prøv igen. Vi ses i bussen. Jeg er over i bussen, og jeg er ude at køre sne. Sne. Se det ud. Vi viste kørende ind i sneen, givet. Jeg var nede efter det første skolebarn på deres lille grusvej, som så er en snevej. Snevej. Nej, det er ikke sjovt. Nej, det er ikke sjovt, Brian. Du har mega dårlig humor der, Brian. Okay. Fordi jeg synes, at den der sang der er mega god, så prøver jeg at lave et remix. Af den der, when I'm cleaning windows. Og så sådan, when windows. Cleaning, cleaning. I kan godt høre. Da. Jeg skal nok af ved DJ'en, når jeg bliver stor. Du er stor, Brian. Lige præcis, du. Du er så skarp. Var du dejlig skarp. Jeg kan godt lide dig. Du er dejlig skarp. Jamen,
Ja, altså, der er ikke så meget at snakke om. Min datter, hun synes ikke, jeg var super sjov her i morgen. Hun synes faktisk, jeg var lidt træls, fordi hun sad og snakkede om ham der. Han kommer her bare hver morgen. Hver morgen, far. Og så kommer ham her og siger, hvor ved du det fra? Du er da en lille gris, at du ved sådan noget. Hvad? Og så blev hun sur. Jeg synes selv, det var mega skægt. Så laver jeg lige håndtegn, du ved. Dik-dik-dik. Nå, okay. Nå, jamen, det var bare lidt det, jeg ville sige. Jeg synes selv, det var mega skægt. Der er bare nogle gange, så hun ikke humor, nogle gange, så hun bare... Og så nogle gange, så synes hun egentlig, det er meget skægt, men det er også... Ej, det er bare for mig, det er gode, det er bare klammer. Og det der far, han går hen og bliver pinlig eller sådan eller andet. Åh, jeg elsker de der... Lige den der hårde, fine grænse der mellem... Det er pinligt, men det er faktisk også skægt. Men det er faktisk også forfærdeligt at være mig lige nu. Altså, ja, der er sådan en hård, fin grænseagtig et eller andet, hvor hun... Samtidig så går hun lidt over den selv, og så er det egentlig helt okay, og så blander far sig, så bliver det pinligt. For fanden barn. Og nogle gange så kører hun helt lignende ud, altså det er simpelthen det er ikke til at arbejde med sådan noget børneværk der. Hun skal bare ud på et søm i garagen, så har vi alle sammen det meget bedre. Meget bedre. Ja, jeg er fremme. Jeg ved ikke, hvor mange børn der kommer herinde frem. De har en 7 stykker eller sådan eller andet. Nogle af dem over 18, og nogle er under 18. Og... Men jeg skal kun hente dit. Parkerer den indenfor, eller hvad sker der? De har sådan en elbil, og de har solceller på tag. Nå, de kommer allerede der. Nå, jamen så snakkes vi ved. Yes! Det er faktisk ved at være længe siden, mit GoPro ikke har haft mikrofon med. Det er faktisk ved at være længe siden. Hvilket er underligt. Hvilket er mystisk. Hvorfor det? Jeg ved det ikke. Kanøffel. Jeg har læst børnene af, og jeg er på vej over for at læse nogle flere børn på. Nej. Jeg er bare over for tanke, og i dag skal jeg over med brændslukkeren, der ligger hernede bagved. Hvor er den henne, Brian? Ligger der nede bagved. Den her. Og den skal jeg simpelthen over på værkstedet med, fordi den skal til kontrol. Hvad er det for noget kontrol, Brian? Det er fordi, for at vi er sikre på, at den virker den dag, hvor vi står og skal bruge den, så skal den kontrolleres en gang imellem, og så kommer der simpelthen en teknikeragtig tingest ud en gang imellem. Og lige... Wow. Hvad laver du, lastbil? Lastbil? Hvad laver du? Hvad laver du? Er det crazy, hvor du vil? Ja, det her tror du er crazy. Okay, fandme. Han har lys på ud over det hele, ham lastbilschaufføren der, og så har han langt lys på. Han var da banditroig, var han. Ja, og så havde han også sit baglys til, men det er så der, jeg synes det er lidt fedt, fordi med mit baklys, ikke også? Så har jeg sådan to projektører, der ser under bilen, som får dem til at lyse op, sådan lidt ligesom hans lys. Så hvis han nu glemmer at slukke det, så kan jeg indikere det, og det har han så gjort. Ej, det er fedt, sådan noget kan jeg godt lide. For så kører vi bagved ham. Samme gælder også for svineavleren, ham der kommer og samler svin op. Han har også nogle sindssygt skarpe projektører. Så når han gang imellem har glemt at slukke dem ude fra den by af, eller derfra hvor han samler op, kommer ned igennem min by. Altså, det er lige sådan en rumstation, eller sådan et eller andet, der bare er fuldstændig smæk på det lys der. Så helt fjollet ud, man sidder sådan her. Selv inde i mit hus kan vi se det. Der er bare knald på det lys, det er helt vildt. De projektører, de fungerer bare. Værkstedet, den der, kontrol, tjek, og sådan det. Yes, super duper. Så det er tankstation og værksted. Det blev 30,26 liter til 430 kroner. Pøffer, det er penge. Det er vel også en slags, der kan jeg tro, det er også en slags penge. Jeg har lige rettet nogle seler hernede af, fordi jeg synes, de plinger og planger. Det er sjovt, seler, de ikke sidder ens. Sæderne er ens. Hvorfor sidder de så ikke ens i de forskellige busser? Jeg ved det ikke. Men så er vi på farten igen. Jeg kører over på værkstedet. Jeg vil bare lige vise jer, at jeg har været heroppe, sådan så I ikke troede, jeg er lyvende derovre for jer. Det ved jeg ikke, hængende bummer, det er sødt for jer. At I tror, jeg lyvner, eller det er sødt for mig. Det ved jeg faktisk ikke. Hvad synes I? Synes I, det er sødt for mig? Synes I, det er sødt for jer, hvis jeg lyvner? Hvem er det egentlig, der snyder sig selv? Jamen, det er jo sådan set mig, der snyder mig selv. Men jeg kan også godt snyde jer, og det er jo heller ikke særlig rart at blive snydt, vel? Det ved vi jo alle sammen. Værkstedet. Her kommer vi. Jo, nye dæk er bare lækset, så er det sagt. Nye dæk til det her vejr, det er lækset. Det kan vi godt lide. Det er bare.
bare brændslukkeren, der kommer lige med. Der ser jeg den her nede og laver ingenting. Og det gør man sådan her, og så gør man sådan her, og det gør man sådan. Vi sætter mig lige hjemme, og så gør man sådan her, og så tager man den her, og så gør man sådan her. Dars, hvad så? Det er et kamera. Er det en GoPro? Det er en GoPro. Og den er faktisk lige så god som trolleren. Du ved godt, den er lige så dyr at køre med i hånden som mobiltelefonen, ikke også? Jamen, jeg er ikke blevet fanget i det nu. Nej, du er ikke blevet fanget i det. Det er kun hvis man bliver taget. Ja, kun hvis man bliver taget, så er det jo lovligt. Jeg smutter igen. God dag. Så er den afleveret. Og så fik jeg også lige en opsang på, at hvis man bliver taget, jamen det er også rigtigt. Kun hvis. Men hvis og hvis, min mås, den er bare firkantet. Men den her, den er faktisk lige så god som 12'eren, fandt jeg ud af her den anden dag, da jeg sad og så nogle videoer omkring det. 8'eren er lige så god som 12'eren. Bortset fra 12'eren, den har et eller andet lyd omkring sig. Den frasorterer vind bedre, end 8'eren gør, når du bare piller den ud af huset. Og så kunne jeg forstå på det hele, at han også har investeret i et mod. Og det er også det, som... Jeg er ikke sikker på, at jeg siger det rigtigt, men Ginger, en af dem, der følger kanalen, som også har sin egen YouTube-kanal, som er en udendørskanal. Yes. Han har også købt en 12'er, og han har også et mod. Og jeg var faktisk lidt fascineret over, hvor lidt vind påvirket det var. Og det virkede heller ikke som om, at han havde det der famlelyd på sit kamera. Så altså udover at en 12'er, den måske fjerner nogle af de problemer, jeg lever med eller har. Og det kan også være, at 12'eren, den har en bedre levetid på batteriet, og så en bedre lyd. Men indtil videre, så synes jeg egentlig, at det her det er gået meget godt. Men det var fordi, jeg sad og overvejede lidt, om jeg skulle investere i en 12'er. Men det tænker jeg ikke, jeg skal eller bør. Fordi da jeg så billedkvaliteten, så er der i hvert fald ingen grund til at opgradere, efter min overbevisning. Og jeg gider ikke sidde og lave alt det der farveredigering, eller farve... Hvad det hedder? Correction. Det er en rettelse. Farverettelse, ja. Det gider jeg ikke sidde og bruge min tid på. Det var faktisk derfor, jeg købte Sony. Det var for at øve mig på det. Jeg har ikke fået gjort noget som helst i det. Men det er det der med at sætte sig ned en gang imellem, og så lege med tingene, det får jeg aldrig gjort. Det får jeg seriøst aldrig gjort. 925-drengen, han skulle heller ikke med i dag, og så har de så igen i dag puttet den der fantastiske tur ind over i Støvring, der kun tager 10 minutter til Skørping. Den har de så puttet ind igen i dag. Super duper. Super du. Så var der lige en lastbil der var så sød at holde tilbage, på grund af, at det faktisk var hans vejdel, der ikke var dækket til sne. Men jeg har det bare så lidt. Han er større, han er tungere, og han bruger mere brændstof på at komme i gang, end han... Altså, ja, det ved jeg ikke, om det er dumt eller sødt tænkt af mig, eller om han overhovedet tænker over det. Hvis han har holdt den rullende gående, så har han jo ikke skulle ned på 0 og starte op fra 0 af. Så har han så brugt brændstof igen, men han valgte jo simpelthen ikke at se mine signaler, at jeg blinkede, og jeg gav lygter til ham, og lang lys, og blinkede ind til siden. Det valgte han ikke at se. Så han blev holdende. Og så holdt jeg, og så blev jeg også holdende, og så kunne vi bare holde der og kigge på hinanden, og så tænkte jeg, så laver jeg lige det her. Og så bevægte han sig alligevel. Så det var godt nok. Super duper. Jeg vil bare sige, jeg kører til Skørping for at hente en, jeg skal til Støvring, og så har jeg så pause bag. Og jeg holdt 3 minutter over ved ham drengen, dyttet 2 gange, da jeg kom, og så kørte jeg bare efter 3 minutter. Jeg er så frustreret over et eller andet sted, ligegyldighed. Men igen, jeg ved det godt, det er mit arbejde, men hvorfor kan man ikke være samarbejdsvillig? Hvorfor kan man ikke være service-minded? Hvorfor kan man ikke tænke på andre end sig selv egentlig? Det forstår jeg ikke helt, og lige i øjeblikket, der føler jeg faktisk, at jeg har en stor fed bussemand lige i min næsekant. Kan det passe? Jeg ved det ikke. Han skrotter den i ham der. Han er god til at skrotte den i ham der. Jeg tror, han øver sig på det. Fedt. Bussemand her, bussemand. Ej, det var ikke sjovt. Jo, det var. Ej, det var ikke. Det var ikke sjovt, det var ikke sjovt. Okay, sorry. Gert har ret i det, han siger med, at det koster penge. Ja, hvis du bliver taget i det. Men igen, hvorfor koster det så ikke penge at sidde med en kop kaffe? Det er da også en enhånds ting. Det gør, at du kun er enhåndsbetjent. Og hvad med de mennesker, der spiser? Jamen, jeg har nævnt det før, jeg nævner det lige igen, fordi altså, jeg synes også, det er mærkeligt, at man ikke må... Man må godt sidde og drikke kaffe, du må ikke gøre det her. Lige nu, der sidder jeg og kigger lige henover. Lige henover. Jeg kigger slet ikke på det. Det giver jeg. Ja, jeg giver godt, for eksempel lige nu, der gør. Men jeg er jo nødt til at fokusere på vejen, jo. Det er en travler med plov på. Sådan der. Travler med plov. Jeg tror, det er noget kommunalt, jeg ved det ikke. Det kan godt lukke lidt kommunalt.
Nu blinkede de godt nok af, de fleste af dem, men de har... Det er sjovt nok, fordi når vi kommer til vinterperiode eller kraftig regn, så kan jeg køre hurtigere end langt de fleste. Og jeg kan kun køre 100. Når der er varme sommerdag, så ligger folk bare og giver mig lang lys og fingre og alt muligt, fordi at jeg kører langsomt. Jeg kan ikke køre mere end 100. Og så ligger folk og er utilfredse med det. Skulle jeg ligge og gøre det samme med jer, når I ligger der med de små 70, 50, 60? Når I er usikre på jeres fører? Jeg spørger bare, fordi jeg sidder bare og tænker, møgbilister, kom nu væk. Jeg ved det ikke. Vi er på E45, sydgående retning. Jeg er på vej hjemover. Jeg skal hjem og holde pause. Jeg har lige kørt den gamle kurven, lige efter den 9.25-drengen. Lidt ligesom i torsdags. Nej, i tirsdags. Det er i tirsdags, man. Rigtigt. Vi er torsdag da. Gud! Vi er torsdag da, så er det weekend! Oh my god, hvad skal vi bruge weekend på? Jeg ved det ikke. Det gjorde du heller ikke sidste weekend. Nej, jeg ved det godt, at jeg ikke ved det. Det er lidt noget puls. Det er lidt noget puls. Normalt så plejer det kun at være lastbiler, jeg kan overhale. Og så trailer folk. Men der er rigtig mange trailer folk, der faktisk kører 100. Eller mere. Så det vil sige, dem kan jeg i princippet heller ikke overhale. Også selvom jeg prøver. Eller... De overhaler mig. Men der er så meget, man ikke må have i trafikken, ikke også? Man må ikke køre mere end 70 på motorveje og alle andre steder med en trailer. Det gør folk alligevel. Så hvorfor skulle jeg ikke gøre det her, indtil jeg bliver snappet? Haps. Forskellen på det her og så mobilføring, ikke også? Det er sådan set, at jeg gør det ikke så længe ad gangen. Jeg tror, når vi er på små veje, og der ikke er nogen, og jeg så lige pludselig ryger sådan en ævlerhumør, så tror jeg, at jeg har været op på 10, knap 11 minutter i alt. Altså, der er nogen, der sidder og fører samtaler flere timer. Jeg ved ikke, om jeg kan lovliggøre det her på nogen måde, eller bortforklare det, eller noget som helst overhovedet. Det bør jeg nok heller ikke gøre, fordi nej, det er ulovligt, det er forkert. Og jeg ønsker mig stadigvæk den der dims der til fronten og til spejlet. Men jeg mener faktisk, at jeg sagde til ham, at jeg vil kontakte ham en gang i februar igen, for at høre, hvordan det gik, fordi han havde rigeligt at se til. Og det var da også synd for ham, hvis han har rigeligt at se til, så er det også træls, der kommer sådan ind og siger, jeg skal op min egen bus igen, så ryger man af Frodo-armen også ind igen. Ja, jeg gør den. Men indtil da, så kører vi håndholdt. Det er ikke så godt, jeg ved det godt. Men jeg skal af nu, og så har vi lige en saltbøs, der ligger herude. Hvor vi overhalte den, eller hvad sker der? Hvad har I gang i? Hvorfor gør I det? Ja, saltbøsten, den ligger lige der. Der var saltbøsten. The salty beef. Jeg bliver lige bagved ham. Fordi jeg ved, deres center, det er lige heroppe, så det kan godt være, at han skulle op til den. Han skulle så ikke op til centeret. Han fortsatte ned over E45. Så kører han nok ned til Hobro og venner eller sådan noget, hvad ved jeg. Han havde salt nok i hvert fald. Det kan vi jo kun antage jo. Så jeg kører hjem. Jeg er på vej op efter mine skolebørn kl. 12, og jeg mener faktisk kun, der er en enkelt en i dag. Fordi det er kl. 12, og det er torsdag. Og så kunne jeg se, at Überfyrsten, han har lagt en eller anden privat rejse ind, så jeg tænker, jeg skal over og køre hende på jul over fra Suldrup af. Og så køre hende hjem. Det kunne jeg forestille mig i hvert fald. For jeg kunne se, at han havde lagt privat rejse ind. Så det kunne jeg godt forestille mig, at det var det, jeg skulle. Men jeg ved det ikke. Nu får vi se. Men det er lige så snart, jeg har kørt hende her, så ved jeg noget. Så er 12 barn kørt, og jeg har sådan en lille chance for at nå hjem og få knap en halv time. Ikke en halv time. 25 minutter måske, hvis det går godt. Men 20 minutter ved computeren kan gøre meget. Og det kan også lige få Kirsten ud og sådan noget der. Og så samtidig så sidder jeg og kigger på det her fantastiske, smukke landskab her, men Überfyrsten ringte til mig, mens jeg lå og kørte den her opgave her. Ja, den her opgave, den lille pige. Og spurgte, om jeg ikke har lyst til at lige. Og så sagde, det kunne da godt, så det gør lige. Så jeg skal jo køre hen, lille pige, over for Suldrup på jul igen. Så det er sådan set der, jeg ikke er på vej hen lige nu. Lige nu, der satte sig lidt på, at jeg kan nå hjem. Og lige nå, lige nå hjem, og så lige. Lige redigere en lille smule. Ja, det er det, jeg satte på. Jeg har godt nok lyst til at gøre lidt det samme som ham der, men jeg har kun de sidste 10 km at give af. Folk ligger og tuller med 80. Men ja, det er også... Det er jo det, der er lovligt, Brian. Ja, det er også rigtigt. Men du må heller ikke køre for stærk, vel? Du må heller ikke køre med kaffe i hånden. Du må heller ikke ryge, fordi det er enhåndsbetjening. Altså, lad nu være. Ikke? Der er så mange ting, du ikke må, men vi gør det alt sammen alligevel. Du må ikke gå over for rødt, men folk gør det, hvis der ikke kommer en bil. Altså, lad være. Der er så mange ting, vi ikke må, men vi gør det sgu da alligevel. Man må heller ikke bande og svogle, for det lyder ikke pænt. Men vi gør det sgu da alligevel kraftig helvede, fuck. Så lad være. Ostebøvs.
Nu nævnte jeg det tidligere i videoen, at jeg ikke havde haft bøvl med mikrofonen i noget tid. Sker det faktisk netop lige præcis i dag. Og det er da lidt træls. Det er da lidt mystisk. Det er lidt mærkeligt. Men når jeg lige nævner det, så sker det. Så sker jeg fejl. What the bit? What the bit? Jeg har været hjemme og redigeret lidt. Jeg er på vej over til hende pigen på You. Og hente hende over i Sultrød. Jeg skal være der om 13 minutter. Hvis jeg ikke tager fejl. Men det går rimelig godt. Vi er på rette vej. Kirsten, hun var glad for at se mig. Så fandt hun ud af, at hun skulle i burde, så var hun ikke så glad for at se mig. Så var jeg faktisk lidt en træls person lige pludselig. Det er typisk Kirsten. Det er typisk. Jeg blev færdig med at redigere det her til at ligge, og det er jo egentlig andet sted rart, fordi så var det i bunden. Så jeg satte mig lige til at kigge det meste af den, og jeg har lagt mærke til min redigering, så jeg har måske redigeret den her lidt anderledes. Knap så meget klipning i nogle af stykkerne, hvor jeg tænker, det er meget hyggeligt, det kan vi godt bruge. Lad os lige prøve, vi giver lige lidt plads, vi giver en lille luft. Han får lige lov til at trække vejret, han får lige noget, i stedet for det her. Der kommer Lars Dabelle. Vi tager bare lige og trækker ind til siden her, så laster bilen kan komme forbi. Sådan. Og så kommer der sådan en lille sødt, ja, jeg ved ikke, hvad skal vi kalde den? En lille kassevogn, ja. Sådan der. Og jeg har jo tid nok, håber jeg på. Og hvis ikke, så må vi bare sætte på fingeren ud, og så er det bare steg. Nej, vi kan kun køre 100. Vi kan maksimus køre 100. Jeg ved godt, morale er godt, og dobbelt morale, det er dobbelt så godt. Det skal vi også lige huske, fordi jeg ved godt, at jeg sidder og jagter andre folk for nogle ting, og sagde, at de gør. Og så gør jeg selv nogle andre dumme ting. Det ved jeg udmærket godt. Jeg er da ikke født i går. Vel? Morale er godt, dobbelt morale, det er dobbelt så godt. Ikke også? Og jeg ved med, at vi alle sammen løfter røret før eller senere i en eller anden sammenhæng, hvor vi er ude at køre, hvor man heller ikke må. Så der er så mange ting, vi gør, man ikke må, men vi gør det. Gudjøme med det alligevel, fordi at der er ikke nogen, der skal komme og sige, at vi er bedre end dem, eller andre led, eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Det går nu nok. Jeg kører over til Sultrup, og så ses vi højst sandsynligt lige før 14-pigen. Og så kan det være, der kommer en lille tur efter 14-pigen. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke lige, hvor meget de er pakket på i dag. Men der er plads til det. Det er en anden vognløbstur, så derfor skal jeg lige huske at blip. Skal vi huske at skifte over. Yes, sir. Så er vi på vejen igen. Jeg er på vej over efter min 14. tur. Så jeg har afleveret den med det pige, og det var rigtig hyggeligt. Og hun havde sin veninde med hjem, og det var hun bare glad ved. Og det var bare så hyggeligt. Og hun spurgte så, om hun skulle banke fødderne af. Og en eller anden årsag, så hørte jeg, eller banke skoen af. Og hun skulle banke skoen af. Og så hørte jeg det sådan en eller anden årsag, som værende, skal jeg tage skoene af? Godt nok er bussen ren, men så ren er den heller ikke. Så behold du bare dem på. Så tænkte jeg, jeg spørger lige igen, bare for at være sikker. Du spurgte, om du skulle banke skoene af, og ikke tage dem af, ikke også? Jo, det var det, hun spurgte om. Okay, jeg skulle bare være sikker, for det vand, det vil op af fjollet. Det synes jo aldeles ikke var morsomt. De har ikke nogen humor, når det er fremmede mennesker. Også selvom man smiler lidt til dem. Det er sådan lidt, panik! Det er bare træls. Så er en lille slags pige. Der er lang, lang vej til Barbados. Jeg skal bare ikke være DJ. Det er helt hundre. Jeg kan ødelægge en bedre sang. Og det er synd for dem, der har lavet den. Fordi der var nok en årsag til, at de lavede den på den måde, de lavede den på. Jeg er ude og køre og på vej op efter min sidste skolebørn for i dag. Ui-e-hawi. Det kunne man faktisk godt tro, når man kigger ud af vinduet. Prøv at se der. Altså, det er bare spook. Prøv at se, hvor spook det er, så spook. It is very spooky, it's very spooky. Spooky. Prøv at se der, prøv lige se der. Det er da smukt, hva? Hvis det ikke er smukt, så ved jeg ikke, hvad smukt er. Men det der, det er smukt. Det er rigtig smukt. Det er smukt. Hvad laver du, mand? Skal du kigge på mig på en mærkelig måde, mand? Skal jeg kigge igen? Mennesker. Yes, skolebørn. Og når jeg er færdig med dem, så er de hjem. Og så der er nogen, der har sagt, at hun tager op til hendes veninde i Måge. Så jeg skal lige ud i fryseren, når jeg kommer hjem og har fundet det rigtige frem. Jeg vil bare lige sige, jeg kom lige til at kigge ned på graden. Der er minus 1 lige nu. Tidligere i dag, der så jeg, at der var minus 8. Og den lå stabil på omkring 7,5. Det er altså også et spring, der vinder. Men lige nu ligger den på 1. Stabil. Habil. Missil. Forvil. Stil. Det var bare graden, jeg vil fortælle jer om. Det var sådan set det. Sne,
ud over det hele. Jeg ved ikke, hvordan det egentlig ser ud af i resten af landet egentlig. Nu har jeg stort set kun kørt Rebild, Skørping, Støvring, hjemme ved mig selv, og så Aarhus og Aalborg. Hvor langt har jeg været nede? Jeg har ikke engang været nede ved Viborg. Randers? Nej. Jeg kan ikke huske, hvor langt jeg har været nede. Men det er ikke så langt. Jo, så var det, at det var jo, nej, det var faktisk efter sneen, eller før. Det var før sneen faldt. Jeg har ikke noget godt eksperiment. Jeg har et godt eksperiment. Jeg ved ikke, nej. Fordi der er ikke noget, der hedder normal på mig. Hvis man skal bruge en flad line, der hedder 0 normal, ikke? Så for at man kan se, hvis man prøver nogle piller i personen, og den så giver det her udslag her, det er så unormal i positiv retning. Og så ned på 0 igen, ikke også? Og så giver man dem nogle andre piller, så går det minus underlig den vej. Og det kan jeg godt se. Så jeg har ikke nogen, jeg kører sådan her. Sådan kører jeg. Ej, men det er helt åndssvagt. Det er helt crazy. Det er crazy. Det er lidt underligt. Man snakker med den ene kunde. Og så får man at vide, fordi jeg jo som sagt ikke ser eller hører nyheder. Så får man at vide, at det bliver så godt til weekenden, så kommer der plusgrader. Jeg tænker, der er ikke så langt til weekenden. Altså, vi snakker halvanden dag. Altså, ikke engang. Det er fredag morgen for dalen. Det er fredag morgen. What? Og så møder jeg så en forælder op på skolen, som jeg engang har kørt et barn for. Og så giver vi os til at snakke sammen, og så siger hun... Hun knurrer altså lidt. Det er det, jeg forsøger at fortælle dig. Hun knurrer lidt over vejret. Nu kommer der gudjømme sne igen, siger hun. Så siger jeg, nu holder du. Jeg har lige snakket med en kunde i dag. Jamen, 16.45 skulle der komme sne. Men hvor hen i landet, det lader hun ikke lige mærke til. Men bare det, der kommer sne, det får folk til at blive... Prøv at tænke sig, hvis vi boede op i Norge, mand. Der er der ikke noget at gøre. Det er bare sådan, bum, der er sne. Og så er der i de næste mange måneder. We shall stop pewing, I think. Bare være glad for det, vi har. At vi ikke har fået mere, kunne da være dejligt. Eller er dejligt. Eller et eller andet. Men prøv lige se her. Solen, den stod hen over det her før, ikke også? Og så fordi blæsten, den kører derudad. Så de her små snifnuk, de pisker hen over den der mark der. Det ser så blæret ud, mand. Nu gør den så ikke, fordi solen er ikke i samme højde, og der er ikke den samme vind, kan jeg se, eller sådan et eller andet. Men dengang vi kørte nedad, det så bare så blæret ud. Og så har jeg fundet en lille mængde sne, jeg kan køre i. Og synes, det er helt vildt, det er helt vildt hyggeligt. Så kører vi lige sne herovre. Snekørsel, ja. Men altså, det er sgu da smukt, ikke? Det er sgu da smukt, ikke? Altså, prøv da lige at se. Jeg synes, det er smukt. Jo, nu kan I også se det. I kan se det. Ej, det ved jeg ikke, om I kan se, men jeg kan se det. Jeg kan se, at I har mulighed for at se det. Jeg frygter, det har noget at gøre med sollyset. At det ikke er rigtigt lige nu. Jo, nu er det også der. Jeg ved ikke, om I kan se. Jeg håber. Jeg krydser fingre for, at I kan se det. Ne? Den er så fin. Så er det måske bare sollyset, der skal stå rigtigt. Det ser så smukt ud. Smuk. Det er det svært i smuk. Og jeg prøver lige at se mit spejl også. Dyster eventyrsland. Og så solen, den brænder bare derude. Det er sådan... Jeg prøver lige at se foran jer. Godt nok ikke lige lastbilen, skulle se, men... Lys. Den måde lys og skygge ligger på. Det er da fascinerende, mand. It is fascinating, jo. Er det svært, hvad det først har nej tang an? Jo! Prøv at se her. Det er svært smuk. Jeg har afleveret mine skolebørn. Det glemte jeg vist at sige. Og så har jeg fri, forhåbentlig. For jeg er på vej hjem. Så jeg gider ikke mere for i dag. Og så må den sne gerne komme, hvis den har lyst til det. Det skal den bare gøre. Sådan glemmer sne. Fordi nu sidder jeg derhjemme, og så kan det bare være snefri til i morgen. Det må det gerne være. Men spørgsmålet er, hvor sneen den lander hen, det ved vi ikke. Så jeg er på vej hjem. Det bliver godt. Og datteren også på vej hjem. Og det bliver også godt. Og vi er på vej til at få noget, skal have noget at spise også. Det bliver også godt. Der er så mange gode ting, når man kigger sig omkring. Se der.
Ah, vi ses derhjemme. Det er bare lige at få den på et eller andet at sige til jer, når jeg kommer hjem. Hvor jeg prikker min datter i finger i øjet, så er det lige det, jeg snakker om i hvert fald. Og det blæser faktisk godt. Det blæser faktisk godt. Det blæser faktisk godt. Måske jeg ikke skulle køre så stærkt, så. Jeg bare kan hjælpe! Det må man ikke. Jeg skal køre ordentligt, køre pænt og køre fornuftigt og efter forhold. Ja, som om. Jeg kom jo i tanke om, at jeg mangler noget at spise til i morgen. Og min datter er ikke hjemme. Sidst jeg snakkede, skulle jeg have noget op af fryseren til i morgen, fordi der er jeg alene hjemme. Og der tænker jeg absolut lige, at jeg skal have noget af det her, der dufter sindssygt dejligt og smager sindssygt godt. Der er sådan en her. Og så har vi sådan en der. Ja tak. Det er så viskesjovs forresten, så jeg er glad. Det er bare så godt at få noget andet at spise, end det min datter, hun er vant til. Altså, banæsovs til ult. Og det bliver man sgu bare træt af. Det vidste jeg heller ikke, man kunne, men det gør man. Så her er aftensmaden til i aften, eller til i morgen. Morgen aften. Hvad er det der, Brian? Det er fredag. Fredag i morgen aften. Og i morgen aften aften. Så ind i køleskabet med det. Sådan, det bliver bare så godt. Hov, og det er det, vi skal have spist af. Og gæt, hvad vi fik i går. Nej, glem det. Der er vist ikke rigtig mere at sige. I har set lidt af det hele. Min datter, hun kommer hjem og sådan noget. Jeg skal ind og redigere alligevel, så. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og så holder vi den flyvende til i morgen. Og så ses vi i morgen, det er fredag, det sidste dag på ugen. Det bliver bare godt. Eller død. Hold den flyvende.